Jamen altså, jeg er blevet dømt for det der for lidt, som jeg ikke har gjort, så det er jeg ikke tilfreds med. Jeg troede ikke helt rigtigt på det, fordi at det er jo løgn. Men altså, ja, det var ikke fedt at få ud. Altså det har været super nederen, hele tiden ligesom at have det i baghovedet, når man går i seng og står op, og når folk ligesom spørger, hvordan man har det om det og sådan noget. Men jeg havde sgu regnet med, at efter i dag ville alting være slut, og sandheden var kommet frem, men nogle mennesker har bare ikke nogen samvittighed. Altså jeg blev beskyldt for, at det ikke havde gået personligt på mig, men alt det her presse og sådan noget, altså det hele har bare været meget, ikke? Og især når man står ved at blive beskyldt for noget, man ikke har gjort og sådan noget. Altså jeg har altid været sådan meget etisk menneske og sådan noget, så det var bare helt uvirkeligt for mig. Ja, det er det stadigvæk, kan man sige. Altså, jeg var dum dengang, og det var mest bare ting som noget, der skulle blive mellem 7-8 personer, og det var ikke noget, man ligesom tænkte videre over, men ja, nu står vi her, ikke? Lad være at gøre det. Det er sgu konsekvenser, selvom man ikke lige tænker over det. Så ja, have det griner ud og gøre det.